det er en kollega til mig, en buschauffør. Og Niska sidder derovre. Hun skal selvfølgelig have en fødselsdag, skal hun ikke? Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Niska. Happy birthday to you. Skal den på dansk? Et tillykke til dig. Et tillykke til dig. Et tillykke til jer, vi skal. Et tillykke til dig. Ja, det er tillykke til dig. Ja, det er tillykke til dig. Nu siger man ikke dames alder. Nej, det gør man ikke. Hun stråler om dommerne ud.